der, der er sommerens nye modefarve. Det kan godt være lidt hårdt at være både taxamand og med den særlige indsigt at være journalist om sommeren. Der er ikke så meget at lave, og man hører en hel masse radio og bruger en hel masse medier. Og det kan være lidt hårdt med de her gurketider, men også en fornemmelse for, hvad skal man sige, de nye trends. Journalister har det jo med at komme lidt sent ud af klappen en gang imellem. Først brugte man en hel masse år på ikke at lægge mærke til, at der var en højrebølge på vej. Og nu er det som om, at alle skal sige undskyld, undskyld. Så det er boblet med Søren Espersen og diverse kommentatorer af højre borgerlige, højre konservative elementer og personlige interviews. Der skal ligesom siges undskyld for, at de blev overset. Og så hele Donald Trump, forretningsmanden og reality-præsidenten fra USA, som af en eller anden grund alle mulige aktører i den tid siger, at vi må endelig ikke undervurdere, vi må ikke undervurdere. Men jeg tror faktisk, at det er et udtryk for den nye politiske trend. Den røde farve er vasket fuldstændig af svindende. Det er sort, der er det nye sort. Vil du høre noget om den påstand, så læs Taxamandens klumme i avisen.dk.